er det dejligt at være ude og besøge mit kongerige med det gode skib Dannebrog. Også helt herude i Ingenmandsland. Nå, men det er nogle fantastisk smukke kanoner, de har på halv skanse. Det må jeg nu alligevel sige. Jeg får sådan lyst til at brodere nogle goblinger. Nå, hvad var det egentlig, jeg kom fra? Ja, det var jo den nytårstale. Det er altid så svært at lave en god start. Lad mig se en gang. Prinsgemalen og jeg vil gerne sige... Nå nej, det hedder han jo ikke mere. Ja. Da prinsen og jeg besøgte Færøerne... Nå nej, der var han jo slet ikke med. Nej, det dur ikke heller, nej. Bobber og prinsernes fødselsdag, der var han der heller ikke. Åbningen af Kongens Have, heller ikke. Og han er jo tydeligvis heller ikke her. Nu har jeg det. Aflysningen af vores... Ja. Aflysningen af vores guldbryllup, det har han i hvert fald været med til. Ja. Den tager vi. Hallo, Margrethe. Her har du moi, mon chéri. Jamen Gud bevare hals barerev. Er det virkelig dig, Henri? Mais oui, Daisy. Jamen hvad har du dog der i tornyster? Det er vel ikke lille Søren Banjomus, vel? No, jeg skifule og alt hvad der lige bevæger sig ude i den mus. Og der jeg skyer står fuld med takke vinger. Jeg tænkte måske al grillkylling. Men dog, Henri, det er jo en kongeørn, du har skudt. Men oui, det er en kongørn. Men pourquoi den hver gang, når jeg kun prins? At vi måske kalde den for en prinseørn? Oui, jeg er ligeglad med ornitologforeningen. Jeg er ikke blive straffet. Nej. Loven ikke gælde for mig. Nej, det er så sandt, som at jeg er dronning af Danmark. Ja, oui. Måske vi kan gå den for 3 minutter. Servere med pomme sauté et garniture. Og måske drikke en lille rødvin fra mit chateau. À la Cahors. Henri. Oui. Du er og bliver en Flottenheimer. Det må jeg sige. Oui. Ja. Hvad så skete med dine ben? Ja. Jeg skulle jo have nye knæ igen. Oui. Men så mente lægerne, at det var bedre at sætte dem af. De sagde, at det var noget med dårlige blodomløber. Mente, det måske var noget med smøgerne. Men det tror jeg virkelig ikke på. Men ved du hvad, jeg har jo så fået træben, for det synes jeg passer så glimrende her til den maritime stemning her på Dannebrog. Og ved du hvad, så har jeg også fået den forgyldt. Man er vel royal. Ikke? Ja. Det er skønt. Det er skønt at være dronning, det er det. Oh la la. Ja. Jeg siger til dig, crazy Daisy. Ja. Nu siger du nok, crazy Daisy. Oui. Og det var lige, hvad jeg var ved at blive sidste nytårsaften, da der var rod i den tale. Ja, det er der ikke noget at grine af, når hele familien Danmark sidder og kigger på. Ja, måske det var en petit lille drille prinse. Ja, det kan da kun være Mary og Pinkus små uvårende prins Pillefinger, der har lavet rod i den.
Oui. Ja. Simpelthen. Men ved du hvad? Nu må jeg simpelthen videre med talen. Oui. Oui. Ja, nu skal du lige prøve at høre her. Ja. Endnu et år er gået. Og på mit sommertogt har jeg hentet inspiration og gode oplevelser i mit hele lille kongerige. Bæv med Petit Prince. Og i Hals har jeg mødt mange venligt sindede indfødte personager her fra Vandkantsdanmark. Oui, Margrethe. Jeg har også mødt festlige Balama, ligesom moi. Nede ved den skur. Jeg mødte den mand, Dupont. Oui. Og den Dupont siger til mig, hvad med Royal Regat? Jeg siger, jeg tænker, jeg skal ud på hav og sejl. Jeg tænkte, Royal Regat er skib. Men no. Den Dupont. Han giver mig en bière. En øl. No. Jeg ikke drikke øl og bière. Jeg kun drikke rød vin fra mit chateau. À la Cahors. Ja, og avec spise med lidt foie gras. C'est très magnifique. Ja. Men ved du hvad, Henrik? Oui. Ja. Nu stikker du lige gåseleveren ind. Og så går vi to ud på dækket og hiver en kings. Og bagefter får jeg en prins. Oui, Margrethe. La la. Toodaloo!